og velkommen til AB Show. I dag skal vi ned og besøge nogle alternativer og stille nogle spørgsmål, så lad os komme i gang. Hej, og tak fordi du vil komme. Tak. Vi vil gerne stille dig nogle spørgsmål i dag. Jamen, I skal være velkommen. Vi har jo gået og set på jer alternativ hernede i byen, og vi har tænkt at stille jer nogle spørgsmål om, hvordan det er at være det. Ja. Hvordan møder du aldrig nogen, der hader dig? Jo, specielt når jeg går i byen og sådan noget. Er der nogen, der kan finde på at slå jer ned? Sagtens. Jeg har fået op til flere gange kastet flaske efter mig og forskellige store efter mig i byen. Så. Er du aldrig bange? Altså, lidt. Det hører med til det. Altså. Drikker du? Ja, det må jeg sige altså. Okay, hvad er din mening om f.eks. 12-årige, der drikker? De skal nok lige vente på år endnu, men altså. Ja. Jeg vil sige, det er sådan lidt over ved at drikke som 12-årige. Ja. Hvorfor kan du forklare, hvorfor du valgte stilen? Nej, jeg ved det ikke. Jeg blev alternativ for 2-3 år siden, hvor jeg tænkte, hey, det ser da egentlig fedt nok ud. Det vil jeg selv prøve. Ja, men hvordan er det sådan at være alternativ? Hvordan er det? Det er bare en tøjstil, altså. Det beskriver ikke noget om, hvordan man er personligt. Det er bare det tøj, man går i og sådan noget. Men folk de tror, at det er noget ondt. Ja. Det er jo klart, man ser mennesker, der ikke ser ud som alle andre. Så tænker man med det samme på, at de ikke hører ind i samfundet, eller tror, de er nogle onde. Ja. Fordomme overfor os. Ja. Hej, og tak fordi du ville være med. Det var så lidt. Vi vil gerne stille dig nogle spørgsmål i dag. Ja. Vi har jo set jer gå rundt nede i byen. Og bliver I aldrig truet? Nej, vi får kun folk, der råber omkring emo og sådan noget. Ja, er det aldrig irriterende? Bliver du aldrig bange eller noget? Nej, ikke hvis jeg er sammen med nogen. Hvis jeg er alene, så er det sådan lidt. Nu kender jeg mange 12-årige, der drikker. Hvad er din mening om det? Det har jeg hørt, at der er mange i det miljø, der skulle gøre. Det er for tidligt. Ja. Kan du fortælle os, hvorfor du har valgt stilen? Nej. Det er bare noget, der kom. Ja. Okay. Er du glad for at være det? Ja. Er det meget anderledes end den normale stil? Jeg synes, det er meget dejligere end den anden stil. Kan du sådan rigtig være sig selv? Ja. Okay, og møde andre rigtige, så dine rigtige venner på en måde, kan man sige. Okay, jamen du skal have tak, fordi du kom. Hej, tak fordi du kom. Jamen det var så lidt. I dag vil jeg gerne stille dig nogle spørgsmål. Ja. Hvorfor valgte du stilen? Fordi at jeg ville være alternativ lige siden jeg var 6 år. Okay, er der aldrig nogen, der råber efter jer eller noget? Jo, nogle gange. Men jeg vælger bare at ignorere det. Ja, det er nok bedst. Hvad er din hensyn til mobning? Jeg har rigtig meget mod mobning. Ja. Hvad med 12-13-årige, der drikker? Hvad er din mening om det? Det må de sådan lidt selv om. Jeg er mod det. Ja, det forstår jeg godt. Men jeg synes, du skal have tak, fordi du kom. Ja. Hej. Først skal I have tak, fordi I gad at komme. I dag vil jeg gerne stille nogle spørgsmål. Nu har vi jo set sådan nogen som jer, alternativt gå rundt ned i byen. Bliver I aldrig råbt efter? Jo, mange gange. Er I ikke bange for at blive slået ned, eller? Nej. Hvad kan I sige til dem, der hader jer? Fuck ja. Vi havde også jer. Det er deres egen skyld. Altså, jeg har ikke noget imod det. Okay. Ja, hvorfor? Jeg siger nok det samme. Hvorfor valgte I stilen? Fordi jeg følte mig tilpas i pop. Det er sådan her. Okay, det lyder godt. Men hvad har I at sige til 12-13-årige, der drikker? Det er særligt skyld, det er dem, der bliver dumme. Ja. Drikker I selv? Ja. Nogle gange. Okay, men hvad er I for noget stil? Er det alternativ punk, eller hvad er det? Jeg er bare mig selv. Du er bare dig selv? Okay. Men I skal have tak, fordi I gad at komme. Okay. Hej, og tak fordi du gad at komme. Det var lidt.
I dag vil vi gerne stille nogle spørgsmål. Ja. Nu har vi jo set mange af jer gå rundt hernede i byen. Bliver I aldrig råbt efter, eller det gør vi. hvad råber de? Altså, der er mange, der råber punk og svin og emo-lyder og ja, mange andre ting. Okay, hvad er din holdning til 12-13-årige, der drikker? Altså, jeg har ikke noget problem med, at de gør det. Så det må de selv vælge. Hvorfor har du valgt stilen? Jamen, fordi jeg synes, at det var en fed stil, og jeg har det sådan lidt med, at hvis jeg går blandt andre, og så jeg føler mig sådan lidt ligesom dem, det kan jeg ikke lide. Okay, så du har valgt bare nærmest at være dig selv, sige det sådan. Jeg vil ikke efterligne mange af de andre, men jeg går bare i det tøj, jeg synes, det er fedt. Jeg kan også sagtens gå i modtøj, det har jeg ikke noget problem med. Hvad er din holdning til mobning? Ja, altså jeg synes bare, at dem, der mobber, de har sådan set ikke noget liv eller noget andet, og noget bedre at tage sig til, så det må de selv bestemme. Det er selvfølgelig træls, at de ikke kan lade en være, men hvis det skal være sådan, så må man bare ignorere, så synes de vel, det er træls til sidst. Jamen, jeg tror, jeg vil sige tak, fordi du gad at komme. Nå, det. Hej, hej. Hej. Så håber jeg lige, at I kan komme til at være i synes, og så håber jeg, at vi ses næste gang. Hej hej.